Hey! Velkommen til vores Minecraft episode. Ting. Jeg går derhen, hvor vi slap sidst. Okay, vi starter her. Det jeg så tænkte mig, det var, at vi... Hvad er det for noget? Nå, det er bare når jeg går. Men det jeg så tænker mig, det er så, at vi finder et jungleområde. Jeg ved hvorfor jeg bare lyst til jungleområde i det her. Og så bygger vi sådan nogle steder op i hytterne. Plus så kan monstrene ikke sådan lidt komme til os. Ikke fordi jeg er så meget imod monstre, de bare sådan nogle gange. Så er de bare rimelig irriterende, hvis det er sådan lidt nede på jorden, og det så bare lige kommer en zombie hen og smadrer døren. Som der vildt godt kan ske i en ny opdatering, men den ved jeg ikke lige, om jeg har fået opdateret med i det her. Og det er stadigvæk 1,7,2 vi spiller i. Jamen, der er sgu også nogle kyllinger. Ja, det er jo ikke så meget brug for lige nu. Så jeg går bare videre. Fordi hvis vi nu har et jungleområde, så kan vi så... Der er noget, der siger, at der er langt til et jungleområde. Eller at det der jungle. Det kan godt være, det var mig. Vi kan lige så godt lige tage over og kigge. Det gør de lidt ondt. Og så har jeg sådan tænkt mig, at jeg så bare går herover, så laver vi nok noget husværk eller et eller andet. Et eller andet mærkeligt noget. Men så når vi gør det, så tror jeg bare, at jeg tror alligevel ikke, måske vi finder en jungle, så tror jeg bare, at jeg vil lave et eller andet random hus her. Og så tror jeg sådan nogenlunde, det må være det vi bygger for i dag. Eller hvad vil det vi kommer hen til i dag. Måske lige få bygget noget af det, men ikke det hele, tror jeg, vi når. Men ja, i hvert fald lige bosætte os. Det kunne i hvert fald være hyggeligt for denne dags episode. Og ja, sidste gang, så lægger jeg nok mærke til, at der var noget mærkeligt med en episode. Det der med, så kom der så en mere. Og det var fordi, det var en dobbelt episode. Jeg kaldte den bare for nummer 2. Men det er sådan, så jeg lige fik lidt mere ud af det. Så jeg ved ikke hvorfor, men jeg havde bare lyst til at lave en dobbelt episode, for så blev det så lige lidt længere. Så ja, der havde jeg også dobbelt episode. Men det ser godt nok ikke ud til, at der er noget, som der har noget med, altså lige nu, noget med, det er dejligt, noget med noget jungle at gøre. Det er nu bedst, hvis vi finder et jungleområde, fordi jeg ved lige, hvordan I skal lave mit hus og indrette det. Okay, ikke lige, men noget af det ved jeg nok godt. Så hvis vi kunne finde en dejlig jungle, så kunne det være rart. Og det der steder der, de kender jeg bare alt for godt. Ligesom da jeg startede, Ligesom da jeg startede med at spille Minecraft, så spawnede jeg lige i en af de der steder der. Altså ikke lige sådan, så jeg lige døde, men tæt på det. Og så kunne jeg så lige sidde der, og så lavede jeg et hus på siden af det, og der var sådan lidt nye og så tror jeg faktisk, der gik helt lidt. Så ja, det gik nu ikke så godt. Ja, jeg samler køer her. Er det mig, der ser? Ja, det er mig, der ser syne. Jeg tror bare, det der lille sandområde. Det lignede bare en lille bitte smule. Hey, der er nogle pumpkin. Vi skal også have nogle pumpkins, så vi kan lave en pumpkin farm. Sådan der, så kan vi lave en pumpkin farm. Og så er der en blad op i luften. Ej, hvor sjovt. Okay. Okay. Men nu skal vi så videre. Man kan godt kalde det her for sådan en jagtig ekspedition. Vi må afsted mod junglen.
hvor vi så skal lave et hus til en ting. Jeg ved ikke lige, hvem skal. Det er fint, at man ellers skulle sige det. Men ja, alt kan ske. Det er jo Minecraft. Og jeg er Lukas. Vi ses i næste episode af Minecraft Ekspeditionen.